Halløjsa alle mine Frank og velkommen til denne kanaltrailer. Og ja, altså, jeg synes det er mega fedt, at I har holdt jer lidt opdateret på min kanal. Det er så kun nogen, jeg snakker til. Og det her bliver vist også lidt en takkevideo. Men ja, altså, nok om det. Vi skal videre til emnet, der hedder kanaltrailer. Og jeg har besluttet mig at tage nogle kort klip sammen, som jeg synes er highlight, hvad I kan komme til at vente jer på min kanal. Så ja, folkens, der er ikke så meget der. Subscribe, like, eventuelt dislike, alt efter jeres holdning. Så der er ikke så meget andet der, folkens, end I må fortsat nyde klip. Og ja, hej. Og det er så dumt, så tager han lige de ting, jeg lige har gjort krav på. Kæft, man, det gjorde mig bare så galt. Så stod jeg lige bagefter. Pengene man tjener, så det er ret dumt at begynde på at lave blive YouTube partner allerede med det samme. Det er som sagt det er ikke noget jeg synes man skal gå efter. Jeg synes man bare skal lave YouTube fordi man har lyst. Og besøgende, og det vil sige mindre tid til mig selv. Så jeg må meget undskylde hvis der ikke er kommet nok videoer. Det er ren og skær på grund af tid. Og også bare generelt begynde at leve sundere og begynde at træne lidt og sådan noget. Så ja folkens, jeg håber det er noget for jer. Giv eventuelt et like, subscribe, alt efter jeres holdning. Så ses vi vel næste gang, og ja, I må meget gerne give noget respons på en YouTuber har altid brug for noget dejlig respons. Så der er ikke så meget andet der folkens. Indtil næste gang, hej.